Jacob, good afternoon. Så er lyset ikke engang tændt. Det er mærkeligt. Mor, mit håndklæde. Mor. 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 Mor? Hvad er det? Din mor er død. Og hvis du og din familie vil overleve, skal du være ude af huset inden 2 timer. Dødelig hilsen og dit marmut. Mor? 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 Jeg må finde min familie. Jeg må væk fra huset. Jeg skynder mig. Jeg skal have både bukser og bluse. Jeg er færdig med at pakke. Nu skal jeg bare afsted. Nu kommer jeg. Nej, den er ikke låst, den er ikke låst, den er ikke låst. Den er så vej. Okay, Omar.